Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige i dag. Jeg synes, det fungerer dårligt sidste gang, men det fungerer endnu dårligere i dag. Ja, hvad fanden gør man altså? Når der kommer en der. Lad os se, nu jeg håber det virker nu. Ja. Altså, okay. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virker det her. Det er fucking irriterende. At det ikke virker. Han bliver blevet sindssyg. Hallo? Så, hallo? Kan du høre mig? Ja, jeg kan godt høre dig. Hallo? Kan du høre mig? Ja, kan du køre mig? Hej. Hej. Kan du høre mig? Ja. Fedt. Kan du gå et sted, hvor der er lidt bedre net? Ja. Prøv lige ovenpå. Okay. Sådan. Jeg tror, jeg skal være på plads. Yes. Du kan nu i hvert fald høre dig lidt bedre end før. Men du hakker stadig meget, men vi prøver at gennemføre det alligevel lidt. Tak. Kan du starte med at præsentere dig selv? Jo, jeg er Theo. Ja, jeg er skatet, og jeg kan godt lide at male og sådan noget. Ja. Jeg er på gymnasiet. Mm. Fedt. Altså, jeg tænker... Kan vi have set dig før nogen steder? Altså, jeg har nok været med i Number One Challenges. Så var den her Instagram, hvor vi lavede sådan lidt skøre ting. Og så har jeg også været med i sådan en for sjov video, der var mindre sådan noget store kasser. Er det det, du har fået dit Insta-navn fra? Ja, det er der, jeg har fået inspiration. Ja. Jeg tænker til at starte med, at jeg gerne lige høre det der at for sjov noget med store kasser. Har de forfulgt dig i dit liv? Ja, eller sådan, det er jo bare sådan, det har været grineren. For jeg kan huske sådan der, da der var mindre i min skole, og sådan, så kunne de sådan ældre elever, og sådan, så kunne de genkende mig og sådan noget. Og så har jeg også prøvet på gaderne, hvis der var sådan gamle folk. Det er sådan der, ikke dig, der er store kasser og sådan noget. Men ja, jeg er i hvert fald blevet stoppet på. Men har det ikke været irriterende, tænker jeg, lige for det klip i hvert fald? Altså, det er jo, eller jeg synes faktisk mere, det griner, at sådan der, sådan vi spørger dem det på den måde. Eller sådan, jeg synes, det er en sjov video også, det er ikke noget, jeg sådan er flov. Okay, det er jeg meget glad for at høre, fordi at, jeg kunne forestille mig, at der er mange, der ellers ville være flov over at have gjort det der i hvert fald. Ja, altså der var lille, der vidste jeg slet ikke, hvad det betød, store kasser mod misser. Det er også noget, jeg lærte, at jeg blev lidt ældre. Men du har ikke oplevet, at nogen har gjort grin med dig i forhold til det klip? Nej, faktisk ikke. Ikke rigtigt. Nej, det tror jeg ikke. Det er da meget rart i hvert fald. Ja. Jeg tror mere folk også synes, det er sjovt, end i stedet for sådan på det som håb. Det kunne jeg også godt forestille mig, men der er ofte hører man bare om nogen, der også gør det andet, kan man sige. Ja, men jeg tror også, det kommer ind på meget sådan der, hvordan du tager det sådan der. Hvis jeg havde været vildt nederen over det, så, eller sådan der blev sur hver gang, så tror jeg, der ville være større grund. Men jeg synes jo også selv, det er sjovt, så og det er sådan, det er ikke noget, man sådan lægger mærke til. Ja, helt. Eller sådan. Men der ikke kommet mange sådan, du ved, på YouTube kommer mange kommentarer, hvor der også nogen skriver alle mulige dumme ting. Jo, ja, men jeg har faktisk ikke kigget så meget igennem, men jeg er lidt her. Altså, ja. Hvad skriver folk? Altså, jeg så lidt for noget tid siden, nu langt siden, men jeg følte, at der var sådan lidt debat
inde på kommentaren, jeg ved ikke, om du kan føle mig. At der var sådan lidt sådan nogen, de var sådan, at det var synd for mig, og sådan andre, de var sådan, at det var en grineren video og sådan noget. Ellers, jeg synes, det var meget sødt, at folk tænker på den måde, men jeg har i hvert fald ikke oplevet noget negativt ved det, eller den video. Ej, det er jeg da glad for at høre, for det var lidt en af de ting, jeg havde forestillet mig før, at skulle ud og snakke med dig i dag. At der kom meget negativt i forhold til den video der. Jeg har kun fået positive vibes. Den. Ja. Det er jeg glad for at høre. Men hvad tænker du, når du som bliver voksen og selv får børn, og de ser klippet? Altså, jeg håber da, at de også bare vil synes, det er en grineren video. Jeg tror, jeg synes jo ikke, den er så slem, fordi jeg var selv lille i det klip. Så sådan, jeg tror, folk egentlig bare forstår sådan, min situation. Eller, ja, helt sikkert. Og så kan jeg høre lidt ind for det her med jer tre drenge, der laver det her challenge her. Hvordan fik I ideen til det? Nå, det startede med mig og min ven Lukas, som vi skatede sammen, og så introducerede han mig så til den der leg, som hed, hvor man skulle sige, Ellens accepter eller not. Og så skulle den anden person så svare. Og så hvis han sagde accepted, så ved det. Så skulle han så gøre et eller andet vildt, som ham der spurgte havde fundet på. Og så, det lavede vi så mega meget, mens vi skatede, sådan alle mulige syge ting. Og så på et tidspunkt, så fik jeg en, om jeg skulle hoppe i storkespringvandet. Mm. Og så den der, havde jeg sagt, at vi var sådan meget sådan, det var sådan et step up for, hvad vi sådan plejer. Og så var det, så var vi sådan der, vi skulle gøre det, så var jeg sådan der, okay, vi er nødt til at filme det her, ikke? Og så filmede vi det, og så, uden jeg vidste, at jeg havde Lukas, så lavet en Instagram, og lagt det på sin story, og så jeg det, og så synes jeg, det så fedt ud. Og så, hvad det, så lagde jeg det også op på min, og så var jeg sådan, jamen, hvordan næsten er nu flere videoer? Gik det ellers bare for sig. Ja, altså, ja, nu har jeg set nogle af jeres videoer, nogle af dem er jo ret vilde, og nogle ret dumme ting, I gør, synes jeg. Ja. Ja. Det er pakken. Kommer der mere af det på et tidspunkt? Nej, men jeg tror faktisk, vi er stoppet. På grund af, at det var fordi, at vi havde sådan... For det vi gør jo, ikke? Det, der offrer vi ret meget. Og så har Instagram lagt taget sådan 4 af vores bedste videoer ud. Hvor vi virkelig sådan der... Jeg ved ikke, om du nåede at se den der, hvor vi fik sådan borgerfølgerne. Men for eksempel den... Den tog så Instagram ned, og det var bare sådan noget, der er totalt nederen, hvor man sådan mister al motivation. Og så begyndte vi så for nylig, eller sådan, eller så da vi var ved at slutte, så lavede vi stadig lidt videoer ud. Men de blev også bare slettet, og så gav vi bare op. Det var da ærgerligt, altså, de gjorde det. Ja, men vi nåede at være med i sådan der to-program. Mm. Det hedder, hvor var med i millioner. Ja, det kan jeg da godt forstå, de kalder det. Det er jo lidt idiot ting, I vil lave der i hvert fald. Det synes jeg i hvert fald. Men får du lov til at grine lidt af jer? Ja. Skal også på plads. Ja. Sådan et helt personligt spørgsmål. Har du nogensinde sådan gået rundt i sådan, haft det svært med dig selv? Nej, ikke rigtigt. Det tror jeg ikke. Eller, nej, det har jeg ikke. Heller ikke, har du haft det svært i skolen? Nej, det føler jeg heller ikke. Altså med angående videoen. Nej, bare sådan personligt dig her, altså. Altså, der er jo, jeg føler alt, der kommer, man kommer altid sit liv, føler jeg, til at stå på ting, der rammer en på en måde. Men, det har, eller jeg har nok haft et par mindre, men jeg har ikke været igennem en stor endnu. Kommer ja, det plejer det at gøre i de fleste menneskers liv. Men så de her mindre ting, du har været igennem, er det noget, du vil uddybe, hvad det har været? Ja, det kan for eksempel have været sådan noget med, man ikke får den rette karakter, man synes, for noget arbejde, eller måske noget derhjemme, og jeg ved ikke helt. Jeg har sådan nogle ting. Jeg har for eksempel prøvet en opgave, jeg købte umage på, hvor jeg fik, jeg tror jeg fik
04 eller 02, hvor det bare... Det var bare sådan, det synes jeg ikke var fair, så blev min mor også sådan lidt skuffet, og det er jo sådan noget, jeg vil møde. Det kan jeg godt forstå. Men hvordan håndterer du det så? Jeg ved ikke. Jeg tror mere, jeg tager det som en slags feedback, hvis man fejler. Og så må man jo bare... Gør det bedre næste gang, eller bruge det, man fejlede. Og så vente om til at kunne finde de fejl, og så rette op på dem. Og så gør det til en god ting. Ja, helt sikkert. Det er nok også den bedste strategi, man kan have. Sådan nogle ting der. Ja. Jeg tror, jeg ser det nok mere som en motivation. Frem for, at man... Som en negativ ting. Altså noget, du sådan falder ned. Ja, helt sikkert. Det giver god mening, i hvert fald. Ja. Altså, jeg har et emne, jeg gerne vil snakke med dig om. I forhold til seksualitet. Hvad din holdning er omkring det? Ja, det kan vi vel godt. Så kan du prøve at fortælle mig lidt om det? Hvad synes du om det? Seksualitet blandt unge mennesker? Altså, jeg kan godt lide piger, vel? Og jamen, jeg har da også nogle venner, eller nogle drengevenner, som vil også kan lide drenge. Men jeg ser det ikke så meget som en ting, jeg ser mere, jeg lægger ikke på den måde sådan, så meget mærke til det, eller vægt på det. Fordi, altså, der er vildt søde stadig. Eller det er jo ikke noget, der sådan, føler jeg i mine øjne, i hvert fald har betydning. Det er jo mere sådan, deres personlighed, der er vigtigt på min, altså for mig. Ja, men du tænker ikke sådan, er de nu forelsket i mig eller noget? Ej, det ved jeg ikke. Eller jeg gør det i hvert fald, så må jeg jo give lidt tegn om, eller gør det klart om, at jeg er i hvert fald til piger. Ja. Jeg har ikke ved. Ja. Men du har ikke oplevet, at der er en dreng, der prøver at score dig? Ja, sikkert. Eller ja. Eller ja, det har jeg. Hvordan håndterer du så det? Ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg skal uddybe den, men men man må jo bare så fortælle det til personen. Ja, så bare sådan sige, at jeg er ikke sådan interesseret i dig. Ej, måske ikke lige, men jeg var mere sådan kropssprog. Eller sådan, ja, kropssprog. Ja, det giver også mening. Det kan også sige meget, kan man sige. Ja, præcis. Men hvad så er din holdning i forhold til transkønnet? Altså igen, jeg har ikke noget problem overhovedet. Altså, det er jo op til dem selv, eller ja, til individet. Så jeg ved ikke helt, bare lidt det samme som før. Eller, det er ikke noget, jeg lægger, eller sådan, jeg tager holdning til. Ja. Det må de sige. Men kan du godt få sådan... Sæt dig ind i, at der er nogen, der gerne vil være det andet køn. Altså, det er jo ikke noget, jeg på den måde, eller det er ikke noget, jeg har tænkt over, men altså, det kan jeg ikke rigtig. Det er jo ikke noget, jeg selv sådan har haft tanker om. Men jeg har ikke noget imod det overhovedet. Nej, det er rigtigt. Det er heller ikke noget, jeg har haft tanker om, men jeg tænker bare, at vi har meget op i medierne her de sidste par år med dokumentarer, ja. Så kan godt være, at man selv begynder at tænke over, hvordan det måske vil være. Ja. Ej, jeg tror vel alle har haft sådan nogle tanker, men altså, det er jo aldrig, der er aldrig noget, der sådan har faldet mig ind på den måde. Nej. Så altså, jeg ved ikke. Det er ikke mig. Okay, det er også fair nok. Der var en der spurgte før, hvorfor du ryger så meget. Ja, det er jo smøg, men det ved jeg ikke. Jeg går nok på et gym, hvor man ryger meget, og så ryger ens venner, og så er det meget svært at sige. Sådan lidt gruppepres, eller hvad? Nej, sådan, det er jo noget, jeg har valgt selv, men altså, jeg synes bare, det er hyggeligt. Sammen med venner, og lige sludre med en smøg. Ja, men du tænker ikke på bivirkningerne af det, sådan, at du kan få kræft og måske dø af det, hvis man tager det. Worst case scenario, er det?
Ja. Ej, jeg tror måske, jeg er lidt for ung til at tænke så langt, kan man sige. Ej, det er heller ikke, det er ikke noget, jeg ser i sådan med hele mit liv. Nu er det bare lige en periode i mit liv, hvor jeg, hvor vi er. Jeg tror, jeg er meget den alder, hvor man sådan eksperimenterer med for eksempel smøg. Det giver mening. Men tror du godt, du kan stoppe igen på et tidspunkt? Ja, det er i hvert fald planen. Men det er jo afhængighedsskabende, siger man. Ja, det kan man jo også langsomt mærke. Men altså, jeg tror bare, man må lave en kold tyk og stoppe helt, når det er det rette tidspunkt. Hvordan gør man det? Det er jo en stor ting, tænker jeg. Altså, jeg tænker at holde mig... Spring bare, lad være med at tage nogle penge med, når du skal ud, sådan, eller bare sige det til dine venner, så de også sådan holder styr på dig. Ja, det kan jeg godt følge dig i. Jeg har set også en, der spurgte tidligere, hvorfor du fester tit. Det er bare fordi, jeg synes, det griner. Jeg kan godt lide det. Det synes jeg er noget af det fedeste. I hvert fald i min alder. Men er det så mange små fester lige nu, eller hvad? Ja, mest. Ja. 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 Hvordan fester man så her, de her coronatyver? Det er så mest sådan, nogen, der får lov til at have et par få år, og så bliver det altid lidt mere. Lige for tiden. Og så... Ja, så mødes vi jo bare. Ja, det giver meget, det giver mening altså. Men savner du de fester, der var før corona? Ja, det gør jeg vel. Men jeg føler heller ikke, det er helt umuligt at finde sådan OK store fester. Det er rigtigt, men tænker du ikke på, at det kan være farligt at tage de her større fester nu? Jamen, jo, men... Mange af dem, jeg fester med, det er jo også nogen, sådan der, jeg færdes meget med, altså som er med i sådan en vennegruppe. Så det er jo nogen, jeg ses med ud over fester. Så på den måde, så man kan jo ikke sådan der fjerne venner på grund af corona. Så det er jo nogen, jeg vil se alligevel, om så det var til en fest, eller om det var en god tur. Og på den måde, så... Men selvfølgelig sådan der... For eksempel den der Black Lives Matter demonstration. Yeah. Der valgte jeg ikke at være med under corona, fordi det var mange fremmede. Men du ville gerne have deltaget det, eller hvad? Ja, selvfølgelig. 100%. Men der måtte jeg bare lige tænke på, ja, også på mit helbred. Ja. Men var du så med til at demonstrere på en anden måde? Altså, på, jeg lagde eller en story op på Instagram, men jeg ved ikke, hvor meget det gør. Det gør vel et eller andet, tænker jeg. Du spreder budskabet. Ja. Ja. Hvorfor synes du, det her Black Lives Matter er vigtigt? Ja, nu prøver jeg. Altså, det... Jeg føler altid, det har været vigtigt, men det var kun på grund af, at der har været det. Det er fordi, der har været undertrykkelse. Og det er bare godt, at det endelig bliver, der er nogen, der sådan, altså taler om det, og sådan, at det bliver sat i debat, så vi kan få det ændret. Også. Så det er 100% virkelig, virkelig vigtigt, og det skal, at det er så hurtigt som muligt. Ja, men synes du ikke, at vi kunne gøre mere for det, og også ændre noget af det herhjemme i Danmark? Jo. Så. Ja, det er også, jeg føler ikke, altså det er ikke noget, der er for eksempel i min vennekreds. Men så når man ser for eksempel sådan nogle videoer på Instagram, sådan nogle politimænd, der ikke gør, hvad de skal, eller gør deres arbejde og sådan noget, så bliver man vel også frustreret. Ja. Men du har ikke nogen venner, der sådan har, været ved påvirket af nogle ting, du forstår, mener? Nej, det tror jeg. Det tror jeg ikke. Fordi der har jo været alt det her med niqab-forbud, for eksempel, der blev indført. Mm. Du har ikke nogen venner, eller nogen veninder, der har gået med niqab eller burka, som der
har fået bøder? Nej, ikke. Eller det har jeg ikke. Men du er imod, imod det? Ja. Altså mod niqab? Nej, det er jeg ikke. Jeg synes, det er åndssvagt lov. Jeg synes ikke, man... Eller... Jeg synes ikke, man skal kunne ændre på altså folk, hvad de må klæde sig i. Jeg synes, det er jo fuldstændig op til, hvad de individet vil. Altså, gå klædt i. Det synes jeg er helt forkert at forstå og ændre i. Eller at der er nogen, der skal bestemme det om for en selv. Så tager de jo faktisk friheden for personen. Det er meget med enig med dig i, men kan du også følge deres tanke bag det med, at det kan være ubehageligt for er os andre, hvis vi for eksempel skal ned i supermarkedet og skal købe noget, og vi ikke kan se deres ansigt? Jeg kan måske se det for nogen, men sådan, jeg forstår ikke, hvorfor det skal have en grund, at hvorfor nogen skal tvinges, fordi man til at gøre noget, de ikke har lyst til, fordi man selv ikke vil have, at det skal være sådan for dem. Altså, det er dem, der skal bukke under. Og så skal man bestemme over nogle andres egne valg. Det synes jeg er helt fucked up. Og det, altså det gør ikke skade på nogen eller på noget. Det, altså det, jeg synes det var en svag. Det er helt enig med dig i. Jeg tænker her til sidst, så vil jeg da gerne høre sådan dine råd til de unge mennesker, der bor til med herude, der har problemer. Altså problemer. Sådan overhovedet, det kan være hvad som helst. Små ting, eller større ting? Ja. Altså... I hvert fald... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men bare tænk, hvad ville du gøre, hvis du havde et problem, altså... med noget? Okay. Altså, hvis der er nogen, der har et problem, så vil jeg i hvert fald sådan der... Eller hvis de for eksempel... Lad os bare sige sådan der, jeg har en test for, eller jeg er skolestresset. Og så I får en test, og I så ikke laver op til, hvad I havde håbet på. Så i stedet for bare at blive sur, og så for eksempel nogen fra min klasse, der fik en dårlig karakter, så ser de bare karakteren, og så lukker de computeren, og sådan der er sure. Så i stedet for at kigge på de fejl, du laver, og så sådan udnytte det, og så videre det. Så fordi så lærer du, hvad du laver fejl i, og så lige pludselig så bliver alt meget nemmere jo. Ja. Yeah. Så det er i hvert fald et vigtigt råd, synes jeg. Men hvad tænker du, hvis det er, der er nogen, der går rundt derude med, du ved, et større problem? For eksempel, hvis de har en diagnose, der er noget andet, de slås med? Altså, hvis nogen har en... Ja, det kunne være angst eller OCD, måske uden at vide det. Altså, det ved I... Jeg ved bare ikke lige, hvad jeg skal tænke, eller jeg skal... Altså, vel få hjælp, eller jeg ved det ikke. Nej, det er også fair nok, altså. Det er også snakket med mange, ligesom dig, der ikke ved om de her diagnoser her. Ja. Men det er også det, jeg gerne vil få at snakke med flere andre om de her diagnoser her, fordi det kan være svært at forstå mange af dem. Ja. Kan man sige. Og jeg tænker, har du nogle spørgsmål, du vil stille mig? Og jeg svarer på stort set på alt. Okay. Hvad laver du så for tiden? Lige nu går jeg på en STU, og i min fritid er jeg sammen med mine venner og spiller håndbold. Spiller håndbold? Ja. Grineren? Det er det. Det er vildt sjovt. Hvad med piger? Har du en kæreste? Nej, ikke lige PT, ja. Og jeg er også til drenge. Nå. No. Sådan, nogen du... Ja, jeg ved ikke. Ja, men der er nogen, jeg har et godt øje til i hvert fald. Det er ikke lige sådan, som det skal være. Men, det var er det? Super. Tak for interview. Eller, ja, tak for du vil være med. Det er jeg glad for. Selvfølgelig. Så må du have det godt. Vi ses. Hej. Vi ses. Ja. Og det var så dagens live, og jeg er glad for, at der var så mange, der så med i dag. Og
jeg kan ikke fortælle, hvornår vi har en ny live, men jeg prøver at få en ny gæst med så hurtigst muligt. Men jeg kunne forestille mig, at vi har en med næste uge, og det bliver håndsynligt en tidligere X-Factor-deltager, som der var med i 2015, og måske giver han et lille nummer på sin guitar. Det håber jeg i hvert fald, at han vil. Så indtil videre, så må I altså have det rigtig godt, og gerne gå ind og give mig et like på mine billeder, fordi så giver jeg nemlig 1 krone til Nick Cancer. Det har jeg lovet. Bare gør det en lørdag. Husk det, alle sammen. Og så ses vi i næste uge. Hej.